Okay, vi er tilbage igen. Åbenbart så havde jeg ikke lige indstillet, som sagt, jeg havde fået en ny Windows 7 jo. Så jeg åbenbart ikke, jeg havde ikke lige fået installeret sådan en power save. Wow, nej, ikke lag nu. Ikke mens jeg skal hoppe. Nå, jeg skulle lige installere nogle, hvad hedder det, jeg skulle lige installere screensaveren, eller, fordi lige pludselig så blev den altså lige pludselig sort. Forstod ikke lige helt hvorfor. Sådan der. Lad os lige komme over her. Nå, men nu er vi klar igen her i hvert fald. Jeg hader de der grise der. De er så irriterende. Det er noget med, det er lidt sjovt faktisk, fordi hvis man hopper forbi den, og hvis man så lige står ved siden af den, bare sådan for at se, hvad den, se på den, så står den, så sidder den ned, og så bliver sådan helt tryst. Så bliver sådan helt, åh, hvorfor forlod du mig? Agtigt. Det er simpelthen, jeg kan gøre det, hvis det er. På et tidspunkt. Ja, det går rimelig godt indtil videre i hvert fald. Selvfølgelig skal man ikke sige bare sådan på forhånd, fordi det kan hurtigt gå galt, det her. Det er lidt nemmere i hvert fald, den her bane her, fordi du synes, du bare skal gå fremad. Og der er ikke noget med, at du skal gå frem og til, eller sådan tilbage af. Det er egentlig bare fremad-knappen og bagad-knappen. Det var heldigt. Det var lige på en hængende hår i hvert fald. Nå, men lad os lige se, om vi kan få de her kasser med i hvert fald. Det ville være rart. For en gang skyld ikke. Og nu er der TNT også med nu. Lol. Sådan der. Se, om vi ikke kan få en gang skyld, kan få alle kasserne med den her. Jeg skal lige over. Sådan der. Yes, det gjorde vi også. Fantastisk. Prøv at se, om vi også lige kan klare resten af banen, så vi får en diamant med. Det ville være lidt rart, kan man sige. Der er kun tre diamanter indtil videre. Vi er allerede ved at sådan nogenlunde halvdelen af spillet igennem nu. Sådan det egentlige spil. Så. Men altså. Jeg tror, jeg har sagt det før i hvert fald. Men at hvis det er, I virkelig gerne vil se mig prøve at få diamanterne, så vil jeg da gerne, men det er bare, altså. Er han allerede her? Wow, det var. Nej, og der er en rød diamant. Så får vi ikke alle diamanterne med os. Pokkers. Jamen, det er så skidesvært, det der også nogen, synes jeg, fordi man er nødt til at bruge andre diamanter osv. Og prøv at se, hvor mange så mange kasser, vi manglede for det. Jeg synes, jeg lige har gjort det godt. Nå. Nej, men det jeg tænker på i hvert fald, det er, at hvis I gerne vil se mig prøve at gennemføre de der ting der, så må I gerne skrive, altså. Jeg skal overveje det. Der skal være rigtig, rigtig mange, der gider altså, og gider have, at jeg skal gøre det så. Hvis jeg skal, og nogensinde skal gøre det. Ellers så fortsætter jeg altså bare Crash Bandicoot-sagen. Nå, nu kommer vi til endnu en af de der med sten, der ruller. Som vi havde på første ø. Jeg tror, det er den anden og den sidste af dem. Jeg mener ikke, der er flere på den her ø eller på tredje ø. Så. Men den her, den er også lidt mere drilsk. Der skal du hoppe lidt mere i hvert fald. Måske jeg skal lige sætte mig ordentligt til rette her, fordi den her, det kan altså godt blive. Den kan godt blive svær, den her, så. Lige knæk nakken også, og så videre. Nå, lad os komme afsted. Hiya! Hoppa! Hiya! Se, man kan allerede, altså, starter allerede med de der. Så man kan allerede mærke, at det bliver intens, det her. Wow! Men nu venter vi sådan bare på kasserne, de kommer også, fordi det er der, det bliver sjovt. Fordi så er det, at man også lige skal holde øje med, får man kasserne med også. Endnu en gang for de der platformer. Og de der platformer også. Jamen, de er da lidt. Nej, prøv at se der, ikke også? Det er det, jeg mener. Jeg har godt nok den lyst til at starte forfra. Men nej, jeg fortsætter, og så må det være det. Der er ikke så meget, jeg kan gøre. Wow, den er godt nok dårlig, den der. Shit. No. pokkers også. Jeg ved ikke helt lige, hvad der skete der med man havde låst ikke, men det var sådan helt. Han låste bare af en eller anden grund. Så. Ej, hvad
hvad sker der, mand? Altså, okay, nu går det altså ikke særlig godt. Okay, ej, må du... Gud og Grønner, vi er altså nødt til at starte den her forfra her. Det er simpelthen, altså, er rent irritation. Jeg kan ikke engang udtale nu. Det går rigtig godt, det her nu. Er rent irritation. Ja, I ved, hvad jeg mener. Så er jeg nødt til at starte den her bane forfra igen. Jeg er simpelthen nødt til at få alle de der kasser med, og jeg gider simpelthen ikke at løbe. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er, at den skulle bokse sådan. Det var lidt irriterende. Nå, er jeg afsted igen. Det er sådan lidt det der, når man har fingeren på analogstikken, så er det sådan lidt, den har det med at glide lidt af. Og glide lidt, fordi... så det er lidt svært også at så gå fremad, synes jeg. Det er simpelthen, altså fingeren, den, eller tommelfingeren, ikke også, den glider bare simpelthen af. Så nemt. Så det er altså ikke helt nemt. Nå, come on. Lad mig se, om jeg kan. Jamen det er bare, man skal lige time sin hop. Du er tæt på. Du er tæt på. Åh, nej! Fuck! Undskyld. Mit sprog, men... Ej, hvor var det der tæt på, mand? Hvor var det tæt på? Nå. Nu kører vi den bare igennem. Kan det alt bare være så lige meget lige nu? Ew! Jeg vil gerne lige have de kasser med der. Se, nu kan jeg jo godt... Jeg skal ikke fail engang mere i hvert fald. Og jeg er nødt til at bare holde den her mus, eller den her stik ned. Okay. Tredje og sidste gang. Skal lige se, om jeg kan nå. Jeg kan godt tage den her uden at sætte den i gang, heldigvis. Og den vil jeg simpelthen kan få den her med også. Og liv, det er det, jeg har brug for allermest. Det gør sådan nice, hvis man kunne springe den i luften, den der sten der. Men det kan man desværre ikke. Wow. Nej! Oh my god, altså. Når de der firkantede hjørner der. Ej, ja, det er lige meget den der nu. Når de der firkantede hjørner også, altså. Man ikke kan komme forbi, det er sådan lidt irriterende. Det er så tæt på. Jeg kan ikke lide det. Nej, nu igen. Jeg hader de der. De er så nederen, de der pinde der står i vejen. Jeg tror jeg klarer den. Gud og gønner. Jeg tror jeg har den. Vi er næsten. Ja, jeg kan høre det. Ja, yeah, yes! Nå, men der var en jamant i hvert fald, vi mangler der. Pokkes os. Øv! Nu igen. Altså, det er de der pokkes diamanter der, ikke også? Men det er bare, man skal